Hej og rigtig hjertelig velkommen alle sammen til Arika Auroras podcast, som jeg nu har begyndt at kalde den. Det her bliver den første af alle i en ny serie. Og mens I andre I er en del, der går sådan lige og venter på, at der sker noget, og der kommer noget på, så tænker jeg, at jeg laver den første selv her. For der sker simpelthen så meget, at jeg ikke rigtig selv kan følge med. Og så er der ikke rigtig andet at gøre, end at starte et sted. Så det gør jeg nu. Og det er ikke nemt, skulle jeg helst sige, fordi at jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg skulle lave de her podcast som sådan en balancering til alt det mørke, der foregår i verden, og også have rigtig meget håb og tro på den gode fremtid med i de her podcaster. Det skal også nok virkelig nok få, og vi skal også have det sjovt, og der skal også være nogen, hvor børnene kan se med, og det skal nok blive balanceret, men desværre så ser det lige sådan ud, at de første par podcasts bliver lidt hardcore. Og det gør de af flere årsager. For det første så gør de det, fordi at jeg sidder og venter på et interview med Claire Thomas. Hun skal lige over en influencer, og hun er jo krigsfotograf, så den i sig selv er hård. Jeg har følelsesmæssigt været påvirket i de sidste 12-13 år, hver gang Claire har været udsendt, eller sendt sig selv ud, eller det må vi høre nærmere om, hvorfor hun har valgt at arbejde i sådan en hård branche. Jeg er ikke sådan på den måde, jeg holder rigtig, rigtig meget af Claire, men jeg er ikke sådan på den måde følelsesmæssigt involveret i hendes sager, som hun selvfølgelig er, når hun er ude i felten. Det har jeg så været på alle mulige andre lederkanter, og jeg har min aller bedste veninde i den her verden, hvis man kan sige det sådan. En, man har været alt igennem sammen med flere gange. De der sådan lidt soldatervenskab, kan man vel sige det, hvor man har været ude for så absurde ting, at man ikke rigtig kan dele det med andre. Og Alice er lige nu, hun er fra Milano, og hun er i Peru lige nu, nede hos vores drenge. Det er ikke vores, men vi prøver at passe rigtig godt på de her 2 drenge, som vi for 5 eller 6 år siden fik fjernet fra nogle rigtig, rigtig grimme forhold. Nogle forhold, som fungerer i hele verden, og som den her podcast også kommer til at handle om, fordi at jeg så sent som i går er blevet oplyst om nogle helt nye, meget store efterforskninger inden for trafficking. Og inden for hele det her felt, og på et verdensplan. Og jeg kan også sige, at jeg er meget hurtig efter at fik lyttet til det her. Fik det rigtig skidt, fordi at der er navne på. Der er navne på virksomheder. Og en af de virksomheder, og det vil jeg vise jer senere i den her podcast, er en dansk virksomhed. Meget stor dansk virksomhed, som jo altså så er involveret i det her, ifølge en politibetjent, jeg vil mene, han er englænder, som har lavet en rimelig rå efterforskning, og som også går ind over Madeleine McCann-sagen, altså den lille pige, som blev væk i Portugal, 4 år gammel, i 2007. Og det er egentlig på grund af mine egne indsigter i den sag, at jeg i går havnede inde på nogle helt nye oplysninger omkring den her sag. Og dem, der lavede podcasten, kan jeg sige, blev også noget overrasket og rystet over at både høre og se alle de her efterforskninger, den her mand og hans hold har lavet. Så
den vil komme dreje derhen af i dag, den her podcast. Og jeg startede jo sådan set den her kanal for 3 år siden-agtigt. Måske snart 4. Det gør jeg, da Mette Frederiksen siger, hun vil have 50.000 børn. Og det gjorde jeg kun, fordi reagerede på det, fordi at jeg havde været i Peru og meget, meget, meget tydeligt set handel med børn. Og jeg tror ikke, jeg havde lagt mærke til det, hvis det ikke var på grund af, at jeg var meget alert opmærksom på de her ting på det her tidspunkt. Så da jeg hører Mette sige, at hun vil have 50.000 børn, så først så tænker jeg, wow, det lyder så meget, og så bagefter så tænker jeg, wow, det ved jeg jo ikke rigtig noget om. Så det slår jeg jo sådan set op, og kan se, at dengang lå tallet igennem cirka 20-25 år på en konstant gennemsnit af, nu er det mange år siden, jeg har siddet og kigget ind i de her tal, men så vidt jeg husker det, og nu er jeg helt bange for, om jeg siger noget forkert. Jeg mener, det lå på en 12.000 cirka. Og jeg kan også huske, dengang jeg blev rimelig rystet over, at der var en procentdel af de her børn, som var udspecificeret inde i forskellige, om de var på handicapområdet, om de var hos plejeforældre, om de var på institutioner. Og så var der en procentdel af børnene, som igennem alle årene lå lidt på den samme procentdel, eller på den samme procent, som ikke hørte ind under nogle af de her kategorier, hvilket undrer mig rigtig meget. I er alle sammen sådan meget velkommen til at gå tilbage på min YouTube-kanal, både inde på live og på videoerne, og kigge på nogle af de her gamle sager. Der er ikke nogen af sagerne, så vidt jeg ved endnu, der er blevet løst på en god måde. Og det er jo så syge de historier, jeg startede med at lave. Og jeg starter jo sådan set med at lave dem, fordi at jeg, da jeg kommer hjem fra Peru, har interview med Sasha Stone, og er med i en række af International Tribunal for Natural Justice interview, hvor vi fortæller om vores vidnesudsagn. Og der kommer Mette så ind over, og derfor begynder jeg at blive kontaktet af danske forældre, der har fået tvangsfjernet deres børn. Og den allerførste familie, mor og far, jeg får kontakt med, og jeg kigger i deres papirer, og jeg kigger på, hvem er navnene på de personer, som har været med til selve tvangsfjernelsen. Og jeg ser navnet, kan jeg huske det? Tina Nord, nej, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, ikke siger et forkert navn. Men i hvert fald, det kan man gå tilbage og se, den hedder Anita Thomas-sagen. Jane Nord hedder hun hedder Jane Nord. Jeg slår hendes navn op. Og det første, jeg ser, det er, at hun er blevet sat ud af byrådet, og at hun har fået en fængselsdom for at have slået sine egne børn igennem mange, mange år. Det er hende, der har taget Anita og Thomas' børn. Så jeg kan godt se, at allerede, vi starter for vildt. Det er jo simpelthen for vanvittigt fra start af, at jeg begynder på det her. Og jeg ender med at have 13 familier, hvoraf den ene sag var Marco-sagen, hvor det jo ender med, at Marco dør. Og det er så hårde sager. Det er så hårde sager at sidde med. Og jeg er et menneske. Jeg er et meget følsomt menneske. Så det knuste mig. Og så have de her familier meget tæt på mig. Og se alle deres sårbarheder og min egen. Og det har været en rigtig, rigtig hård kamp. Og jeg blev også tvangsindlagt på grund af, at jeg sagde, at Langeland Kommune kidnappede børn til min læge. Så kom hun og hentede mig med 2 betjente og en anden sygeplejerske, og holdt mig i 23 timer over på psykiatrisk afdeling. Hvis I ikke ved om den sag, så ligger den også inde på min YouTube-kanal. Der lavede jeg 2 videoer, sådan 3 dage efter jeg kom ud derfra.
og fortælle om hele det. Og det, jeg tror, det er det hele handler om, også hvorfor jeg har lavet den her podcast i dag, og alle de fremtidige, det er fordi, at det er tid til at tale, og vi er mange, der er blevet holdt munden på, og jeg gider ikke gå i mit liv og være bange. Så det er bare på tide, at der bliver sagt de ting, der skal siges, og det vælter ud af skabene. Det kan alle heldigvis se, og det jeg kommer med i dag, det er større end noget, jeg selv lige havde set overhovedet komme i går, da jeg hørte det i går. Flere podcasts over et par dage faktisk, men det er så vildt, det der er blevet fundet ud af en enkelt mand, politimand fra England. Så jeg starter jo Red Vores Børn Facebook-gruppen der for 3 år siden, som i dag har 1900 medlemmer, tror jeg. Det er så svært igennem så mange år at kunne få folk til at forstå alvoren bag det, der foregår, som er på så stort et plan, at jeg godt kan forstå, at der er ikke nogen, der vil forstå det. Det kan jeg simpelthen godt forstå. Det bliver jeg jo simpelthen nødt til at forstå, selvom jeg selv har sat mig så meget ind i det, at der ikke er nogen udvej længere. Vi kan ikke lyve længere over for os selv, at det, der foregår, er noget, der er så stort, og på så stort et plan, at vi bliver nødt til alle sammen at fortælle det, vi er vidner til. Alle sammen. Ellers så får vi simpelthen ikke løst det her problem, og så ved jeg simpelthen ikke, hvor vi står. Så jeg kan fortælle, at den bombshell, jeg har tænkt mig at fortælle om senere i dag, fordi jeg har også lige tænkt mig at nu sådan lige introducere lidt længere dem, jeg allerede har aftalt interview med til jer, så det ikke bliver bare sådan helt mørkt hele tiden. Og det har jeg egentlig tænkt mig sådan at starte ud med, for at man lige har en chance for at så trække vejret, fordi det bliver virkelig ulækkert, det jeg har at fortælle. Altså det bliver virkelig ulækkert. Så jeg vil sådan set egentlig gerne starte ud med at sige, at ja, det er cirka 14 dage siden, tror jeg, at jeg besluttede mig for, jeg ved ikke om det er jeg tror det var på grund af efteråret er på vej, og så sker der sådan et eller andet, man skal indenfor. Og så er der bare et eller andet, jeg skal i gang med de her YouTubes podcast nu for det første, fordi jeg rigtig gerne vil snakke med en masse mennesker, som jeg gør i forvejen, men som jeg tit synes måske også kunne være rigtig interessant for andre at høre. Så jeg tog den hurtige beslutning, jeg begynder at lave de her podcast, og det kan blive en blandet landhandel, det siger jeg bare. En blandet landhandel, og som sagt havde jeg ikke regnet med, at det ville starte ud så hårdt på det mørke område, som det kommer til at gøre. Så derfor lad mig vise jer, hvem jeg stille og roligt har tænkt mig at interviewe over de næste måneder. Jeg er selv sådan rimelig ramt af min egen sager mod Langeland Kommune. Så jeg ønsker ikke noget stress, hverken for mig selv. Altså jeg ønsker ikke at stresse mig selv. Så derfor, jeg prøver at planlægge. Jeg er ikke pissegod til at planlægge. Så jeg bliver nødt til at vende mig til at være på skærmen igen. Og så gå mere på in the moment, når jeg lige synes, at jeg skal det. I stedet for at sidde og samle sammen. Fordi der er bare så meget, og man kan blive ved. Så hvis jeg sidder og samler sammen, så kommer jeg bare måneder bagud. Fordi der sker jo så meget på en dag snart, at det er ligesom om, at så er man bare bagud. Så det går for hurtigt, der er woke speed på. Så jeg bliver simpelthen nødt til at bare begynde at gøre det. Og det bliver også en stor del af mange samtaler her, det her med just do it. Mange af samtalerne kommer til at handle om authenticity, som jeg har meget svært ved at sige på dansk. Autenticitet. Altså at være sådan real, altså både i alt sin kår, når man mener det, og kærlighed og alt det. Altså det hele rum, og virkelig være til stede, og mærkbar, og i nuet, og så samtidig selvfølgelig være objektiv, og have styr på sine følelser, som har taget meget, meget længe for mig at nå dertil.
og jeg er jo ikke nået dertil, men prøv at nå dertil, hvor at jeg følelsesmæssigt ikke, så er der nogen, der så mener, at man er kold og narcissistisk, men jeg kan godt sige til jer, at hvis jeg skulle blive de følelser, som jeg har måttet tage ind, imens jeg har arbejdet med de her børnesager, og jeg skulle blive konstant i den energi, så ville jeg dø af det. Jeg er blevet gråhåret på no time. På no time. Og det er altså en årsag til. Det her, det er sygt. Så man skal ikke. Jeg har taget det ind. Jeg har kastet op. Jeg har været ude af min krop i 14 dage, hvor jeg ikke vidste. Jeg vidste ikke, hvor. Jeg aner ikke, hvordan jeg er kommet frem og tilbage fra skole. Og jeg ved ikke helt, hvordan jeg klarede tingene. Når man virkelig tager ind under huden, hvad det er, der foregår ude i den her verden, og herhjemme i det her lille lorteland, har jeg så ulækkert i det her lille lorteland. Ja, jeg er ikke dansker længere. Det er jeg født til at være. Det har jeg ikke selv bestemt. Jeg har et pas. Det bliver nødt til, ellers så kan jeg ikke rejse væk herfra. Så ja, alt det har de tvunget ned over mig. Men jeg står ikke inde for noget som helst, der foregår på et politisk plan i det her land. Intet. Og slet ikke den kommune, jeg bor i, Langeland Kommune. Som der er en artikel om, jeg lige skal vise jer noget om senere, tror jeg, hvis jeg kan finde ud af at vende skærm og dele billeder og alt sådan noget, så er det noget, jeg vil vise jer fra Langeland Kommune, som der kom en artikel ud forleden dag fra TV2 Syd, tror jeg, som siger forrådelse i Langeland Kommune, og det er da et mildt ord, men også et meget kraftigt ord, forrådelse. Så måske skal vi kigge på ordet forrådelse, og måske skal vi begynde at kigge lidt mere på ord i det hele taget. Altså, fordi, vi siger rigtig mange ting, der ikke hører ind under det guddommelige og smukke og elskværdige i livet. Det er meget nemmere for en dansker at sige, for fanden, for satan, end det egentlig er at sige kærlige ting. Så det kan man måske lige tænke lidt over. Ja, inden jeg kommer for langt ud af alt det der, så vil jeg tænker, at de interview, jeg vil begynde at lave, vil vare i omkring 2 timer cirka. Hvis de er spændende nok til at blive så lange, og det tror jeg langt de fleste af dem er. Og det grunden til at lave dem omkring de 2 timer, det er fordi, at de fleste mennesker i dag, de kan kun lige tåle at se 10 sekunder, måske 5 minutter. Måske nogen kan se en film på 1,5 time. Så hvis vi gerne vil have, at folk skal lære at holde fokus lidt længere, end de er vant til, så må vi begynde selv at prøve at se, om vi kan komme ind i nogle samtaler, der er så interessante, og der går så meget i dybden, at vi begynder at høre efter igen, og vi begynder at nå ind til en kerne, som ikke bare sådan findes i korte samtaler. Jeg kan huske, hvornår jeg besluttede mig for, at jeg ikke ville have med korte samtaler at gøre. Eller jeg ville kalde det dengang frisør-samtaler, fordi jeg fik et job som 14-årig, tror jeg, i en lille privat frisør. Og hende her, der havde frisørsalongen, hun klippede stort set kun ældre damer. Og jeg vaskede hår på de her damer, og satte tørre ting på deres hår og alt sådan noget. Og aldrig har jeg hørt så meget small talk, altså sige noget uden at sige noget som helst, altså. Og det hørte jeg bare hver dag, og bla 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 bla. Så jeg var 14, tror jeg, da jeg besluttede mig for, at det magter simpelthen, det er simpelthen spild af mit liv, hvis jeg skal sidde og høre på bitte små bokse, der står i ude af hjemme, og så bruge en halv time på at sidde og snakke om en lille ting, der står i en lille boks ude af hjemme. Det kan jeg vil gerne ind i de dybe samtaler. Hvis der er nogen af jer, der ikke kender, og som er dygtige nok til engelsk, til at kunne følge engelske podcast, så vil jeg gerne foreslå jer Lex Fridman. Lex
Fridman, Friedman. Han laver altså meget spændende podcast med blandt andet Elon Musk. Han er gode venner med Joe Rogan. Han er egentlig russer, vokset op i USA, tror jeg. For nylig interviewede han Trump. Det er faktisk første gang, jeg har set Trump så rolig, fordi Lex Fridman er ret rolig. Da jeg var på for 3 år siden, der var jeg enormt aggressiv. Jeg kan huske, at jeg sad og spyttede på skærmen og sådan noget. Fordi at vi har jo 2 Thomaser, som er autistiske voksne, der sidder på en institution nede i Sønderjylland, som familien ikke må komme i kontakt med, hvilket vil sige, at vi faktisk ikke ved, om de er i live. Og jeg kan huske der for 3 år siden, at jeg ringer til politiet for at melde dem savnet. Og da politikvinden, jeg er live her, da jeg laver denne her, og da hun siger til mig, at nu skal du høre her, Annette, siger hun. Der er jo forskel på at melde nogen savnet og savne nogen, siger hun så til mig. Altså der kan jeg simpelthen huske, at jeg bare vendte hvide øjne og spyttede på skærmen, og jeg var så gal. Altså. Og jeg har bare ikke lyst til at være i det der mode længere, og jeg tror heller ikke, jeg kan komme det helt. Jeg tager ikke enkeltsager mere. I må ikke stresse mig med at begynde at kontakte mig med enkeltsager. Det sidste, jeg lige har været igennem, det var med hensyn til Lasse Persson, som lige pludselig blev tvangsindlagt ude på Amager. Og i og med, at jeg selv havde prøvet den situation, som heldigvis for mig kun varede i 23 timer, så ramte jeg lige en af dem der, hvor at jeg ikke rigtig har noget valg, og bare ville hjælpe Lasse ud hurtigst muligt. Så jeg brændte bare lige, og glemte alt andet omkring mig. Men sådan kan jeg kan ikke tage enkeltsager mere. Jeg bliver nødt til at se alle tingene oppefra, og det større perspektiv. Og der skal jeg jo blandt andet interviewe Jørgen Herkild, som har lavet de 35 strategier, som han har lavet, der viser, hvordan de kan tvangsfjerne børnene i Danmark, uden at der er en årsag til det. Men lad mig komme i gang med at introducere alle de her spændende mennesker. Jeg kommer til at gøre det sådan, at der er nogle interviews, der bliver lavet på dansk, og der er nogle interviews, der vil blive lavet på engelsk. Der er også nogle, der vil måske, sådan som Ole Dammegaard, har jeg før interviewet på dansk, og det vil jeg også gøre igen nu her, men muligvis vil jeg også lave engelske interviews med ham. Og nu vil jeg gerne introducere alle de her mennesker i starten enkeltvis, og så er det, jeg tænker, at der stille og roligt vil opstå nogle situationer, hvor det giver mening at putte alle de her mennesker i samme rum, så vi mødes igen, eller i et samlet rum med flere på skærmen, og I ligesom lærer de her mennesker at kende. Det kommer også til at handle om hjemmeskoling og alt sådan noget. Så ja, det kan tage noget, så jeg kommer til at lave dansk interview og udenlandsk interview. Og jeg har gjort det, at med hensyn til hvis det er danske interviews, jeg viser, så har jeg lagt, det vil sige, når I kommer ind på YouTube, og de kommer til at ligge i række, så har jeg lavet de danske interview, hvor der er billedet af personen til venstre i billedet, og de udenlandske til højre i billedet, og det skal vi nok finde ud af. Men lad mig starte med at introducere jer alle de danske interviews, som jeg har legnet op. Når jeg siger legnet op, så er der pt. Ikke datoer, fastsatte datoer. Jeg har fået godkendt, at de gerne vil lave dem med mig. Og så der ligger altså ikke sådan helt, hvornår og fast endnu. Her ser I Nete. Og Nete, hun har lige fået hus i sidste uge, købt hus med sin mand, som jeg også skal interviewe. Og hendes 2 børn, som hun hjemmeskoler, de har lige fået hus, så de står altså lige sådan lidt i en wow situation. Ønskehuset, der bare er droppet ned fra oven. Så tillykke til Nete og Nick og de 2 dejlige smukke børn, jeg også kender. Jeg har kendt Nete og familien, inden Nia Luna, den yngste, blev født. Og det gjorde jeg faktisk, fordi jeg møder
Nede i Rødkøbing, der spillede jeg kvartskrystal syngeskole, som jo også er noget, jeg har 2 nye sæt stående inde i min stue her, noget jeg virkelig også har gang i, udover de her interviews. Podcast, så er min anden stor passion i øjeblikket, eller fra nu af, mine 2 sæt syngeskole herinde, altså 14 syngeskole i alt, fordi de kan noget unikt, altså hele på celleplan. Og jeg møder simpelthen Nete og hendes mand Nick og deres lille søn nede i Rødkøbing for omkring 12 år siden, tror jeg. Hvor de kommer, de havde en lille vogn, hvor de solgte ginger shots og sådan nogle sundhedslækre smoothies og sådan noget. Og de kom hen til os og ville have healing med de her syngeskåle. Og det er der, vi møder hinanden for 12-13 år siden. Og så har vi oplevet ting, stået hinanden nært i svære situationer, helt fra start af. Og også oplevet, det jeg har oplevet med Nete, det er en kamp om at blive ved med at stå i sit lys. Uanset hvad man er op imod. Og så bare virkelig prøve at være den bedste mor, man overhovedet kan. Og hvordan gør man det? Det gør man måske nok blandt andet ved ikke at sætte dem i folkeskole, eller skole i det hele taget, og tage sig af sine egne børn, for det kan man godt, og finder en levevej. Det kan man godt, hjemme med sine børn, og det vil jeg tale med Nete om, blandt andet. Nete har samtidig med, at hun har hjemmeskolet sine børn, og hjemmeskoler sine børn, taget yogalæreruddannelse, og ikke en af de nemme en af dem. Altså det er over i Svendborg hos en af de større yogalærer. Så det har ikke været den nemme rejse, hun var igennem der. Så har Nete læst til doula. Og altså det er en alternativ jordmor. Det er dem, der ikke synes, man skal have navlestrengen klippet over med det samme, og som muligvis synes, det er en rigtig god idé at føde hjemme, og som plejer de vigtige samtaler i parrets start, inden barnet kommer, og smører med de salver, der gør, at man har det dejligt, og maveskindet kan følge med. Og alle mulige ting, jeg virkelig ikke ved. Jeg ved, at Nete er en af dem, der har så meget respekt for det her fag, at jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at høre om det. Hun har også taget lige en master i et eller andet, det skal vi også høre hende om. Så har hun en blog, hvor hun skriver om det gode liv. Og så har hun skrevet en bog sammen med sin mand. Den skal vi også snakke om. Og så har hun rejst rigtig meget med den her helt vildt dejlige familie. Så de kan i hvert fald godt hjælpe jer alle sammen derude, der har interesse i, hvordan vi kan gøre det bedst for vores børn, hvis man er interesseret i at føde hjemme, passe sine egne børn og alt sådan noget. Og så gå svære tider igennem. Så den skal jeg have med Nete. Og så går jeg lige videre og ser, hvem har jeg her. Og så har jeg Sequoia. Sequoia, tænker jeg, er sådan nogen, der bliver tilbagevendende. Det er nogle drenge, der kommer i huset her og øver sig ude i lokalerne, jeg har herude bag. Et ungt band, som i realiteten bare for 3 år siden ikke kan spille noget musik, men beslutter sig en dag for, at det skal de da kunne, og de skal da have et band. Så den ene vælger, jeg tager trommerne, så siger den anden, okay, så tager jeg keyboardet, og den anden siger så, jamen så tager jeg og synger, og den fjerde siger, så tager jeg bassen. Og 3 år senere her, så vil jeg sige, at wow, jeg er stolt af de drenge, altså. Og de er virkelig bare nogle lækre mennesker at have med at gøre, og have i mit hus. Og så når de kommer på besøg en gang imellem, så synes jeg, at I skal lære dem at kende. Og så
håber, at der er unge mennesker, der kan blive motiveret i bare os ældre mennesker, unge inde i hjertet, mennesker bare blive motiveret til at kaste sig ud i det. Altså, de ved ikke selv, at jeg selvfølgelig har tænkt mig at spørge dem om en masse omkring det her med at kaste sig ud i ting, og jeg ved, at de selv har nogle kæmpe drømme, de ligger inde. Så det bliver spændende, om det er noget, de virkelig kaster sig ud i med tiden, eller hvad. Så Sequoia består af, som I kan se på billedet her, helt til venstre, der har vi forårsangeren Tristan. Og så i den blå hættetrøje med noget rød skrift, der har vi Mikkel, han spiller på bas. Og så har vi Kasket-Per. Ej, vi kalder ham Tromme-Per, fordi Tromme-Per, han spiller på trommer. Og så har vi Hans, han spiller på klaver. Og bandet kan godt finde på at udvide sig til tider. Så der er også en Alexander, der spiller på blæseinstrumenter. Og en masse andre, der kan komme ind og ud måske. Det er spændende med dem her. Ja. Det lige spillede op i Odense her sidste weekend, og det gik super godt. Og de laver nogle ørehængere, siger jeg bare, fordi jeg er ikke så god til det der med at gætte en sang første gang. Den leg har mine børn altid leget med mig. Gæt, hvad det er for en sang. Og jeg er vildt dårlig til at høre de første. Jeg skal langt hen i en sang, før jeg ligesom kan gætte, hvem det er. Og forleden dag, så sidder en af drengene inde ved siden af herinde og spiller noget, de havde optaget, mens de havde øvet. Og jeg hørte 2 sekunder af den første sang, og så løber jeg den og siger, den kender jeg. Så de laver altså nogle ørehængere, det gør de. Og de har lige lavet 2 nye sange i år, og dem har jeg ikke hørt endnu. De bliver lidt poppet, siger de. Jeg glæder mig til at høre dem. Nu må vi se. Så Sequoia, en del af huset, kommer på en gang imellem. Glæder mig til, at I skal møde dem. Så går vi videre til Victor, som jeg allerede har interviewet, men som gik sådan lidt. Altså vores samtale gik forrygende, og jeg kunne egentlig godt bare lægge podcasten op. Det kan også godt være, at jeg gør det, uden billeder på, men vi sad virkelig dårligt over for hinanden, med siden til hinanden, og det gav bare sådan virkelig ikke rigtig mening. Visuelt sådan at starte ud dårligt. Og det er bare mig, der er lidt forfængelig, og lidt meget forfængelig måske, og synes, at det skal lige være i orden fra start af. Victor har jeg kendt i det interview, jeg lavede med ham forleden dag, så siger jeg, hvor lang tid jeg kendt Victor, så siger jeg sådan, jeg tror sådan 4-5 år, og så siger Victor meget længere tid. Og når han siger meget længere tid, så tænkte jeg sådan, jeg vidste ikke hvor længe, men måske Victor snakkede om flere liv. Der er mange af os i dag, synes jeg, der kender hinanden, der har det som om, vi har kendt hinanden fra andre liv. Altså. Så Victor kender jeg rigtig godt, og han er alkymist, og sådan, han har taget kursus i at coache andre, og han giver massage, og han er bare sådan en, der er sådan spændende at gå sådan lidt i dybden med, og også snakke om det smertelige og det, der gør ondt. Og Victor vil også gerne lave sin egen podcast og snakke med de mennesker, han synes er rigtig spændende. Så Victor kommer tilbage meget snart. Lige med hensyn til, at jeg fik optaget både Victor og Thor her i forleden, fandt jeg ud af, at jeg får ikke et podcastrum på den her måde i mit hus. Jeg interviewer alle over skærmen, også selvom det er folk, jeg ikke har så langt væk fra mig, og at de i realiteten godt kunne være her i huset. Så fungerer det bare bedst for mig at sidde og kigge folk ind i skærmen. Skærmen, det lyder dårligt måske. Men at man ligesom sidder over for hinanden og kigger hinanden ind i øjnene igennem skærmen her. Jeg synes, det virker bedst. Jeg ser folk i deres hjem, og jeg sidder herhjemme. Man føler sig tryg i sit eget hjem. Så ja, det bliver sådan. Så har vi Falke her, som arbejder meget i øjeblikket. Jeg så godt nok, at han lige havde skrevet her til morgen, så der har været dødsfald på hans arbejdsplads, så han har fået 2 fridage. Men ellers så arbejder Falke rimelig meget i øjeblikket, så vi skal finde tid til det.
Falke er jo også en brormand, som ved rigtig meget om den danske og grønlandske tilstand, og hvordan mange ting hænger sammen. Og jeg glæder mig til det interview. Det er lang tid siden, jeg har talt dybt med Falke. Og han er jo det vildeste menneske med de vildeste historier, så den bliver også bare spændende. Og hvem har vi her? Så er der Nick. Nick er gift med Nete, som jeg ved faktisk ikke, om de er gift, men det tænker jeg, eller det ved jeg ikke, om de er. Men i hvert fald, så er det dem med de 2 lækre børn, der er hjemmeskoler. Nick laver 5-stjernet veganer mad. Smager simpelthen så vidunderligt. Han er en meget dygtig akupunktør. Han har skrevet en bog sammen med Nete, og nu har han lige skrevet en ny bog selv, som hedder At leve i nærvær. Den ligger ude med køkken. Den skal vi nok få vist frem. Meget smuk, helt hvid bog med guldskrift. At leve i nærvær, og der er sådan et digt til hver. Så det vil jeg læse op. Nogle af de her digte starter hver kapitel. Hver kapitel starter med et digt i Nicks bog. Og den bog, den er ligesom, jeg føler, det er ligesom at have taget alle de her dybe samtaler, man har haft rundt om bålet, og så puttet dem ind i, fået dem skåret helt ned til benet faktisk. Og det er så smukt skrevet, så den glæder jeg mig rigtig meget til at dele med jer alle sammen. Og så i det hele taget bare have en rigtig smuk samtale med Nick også. Virkelig vigtigt med hensyn til det her med at hjemmeskole børn, og hvordan de har fået det til at fungere. Med hensyn til at hjemmeskole børn og arbejde og gøre det, man har allermest lyst til. Så ja. Ole Damgaard. Der går nok ikke så længe, før jeg interviewer Ole. Jeg tror, vi har den 26. så vidt jeg ved på dagsordenen. Ja, det tror jeg. Jeg går jo ikke live, har jeg besluttet mig for, selvom jeg synes, det er ret fedt egentlig, men jeg var så bange for, at så skal skuffe og ikke være der og sådan noget, så jeg optager, når jeg optager, og så kan jeg lægge den op og være med i kommentarsporet, når jeg lægger den op live, altså så bliver den ligesom lagt op, som om det er live, og så kan jeg selv være med i kommentarsporet. Tror nok, det kan lade sig gøre, at det kommer til at fungere sådan. Ole Damgaard har jeg interviewet 2 gange før, og dem kan I finde inde på min YouTube-kanal. Den sidste, synes jeg var rigtig god. Den handlede om integritet. Og der kom Ole rigtig dybt ind i hans egen families... Altså, hvordan han selv fandt ud af, at der var noget galt i hans familie. Og som jo nok har været indblandet i noget frimureri allerede dengang, og han er født ind i det her. Ole er en af de største efterforskere, eller hvad hedder sådan noget, der findes på verdensplan, måske. Der er den, der dykker ned i alt fra Olof Palme, hvis der er nogen, der kan huske Olof Palmes, drabet på Olof Palme, præsidenten, eller hvad hedder det? Præsidenten, tror jeg det hed, af Sverige, for mange, der var jeg barn. T-Day, World Trade Center, 9/11, og så, hvad hedder det der, jeg kan huske, jeg så en 8 timer lang video, hvor han sådan analyserer, hvad hedder det her, i Norge der, og hvad hedder det her, mordet på alle børnene i Norge, og Breivik-sagen. Og jeg har bedt Ole om at komme tilbage her og snakke om Trump assassination, altså at der er nogen, der har prøvet at skyde Trump. Og da jeg sad og skrev om Ole i forgårs, og spørger, om han vil være frisk på at fortælle om, hvad han har fundet ud af med hensyn til det, jamen så kom der jo sørme et attentat mere. Jeg har ikke selv fået kigget ind i det, men kom der åbenbart et attentat mere på Trump, ude på golfbanen eller sådan noget. Så det er derfor, at vi kan jo blive ved med at lave podcast, så længe der sker noget, og det må man sige, der gør. Og hvis man ikke laver det med det samme, jamen så er der bare en toer sådan med i nummer 1, fordi det går så hurtigt. Altså. Det er sådan helt vildt. Så jeg har bedt Ole om at tale om det. Plus, hvad har det
jo, plus at kigge ind i Baltimore Bridge attentatet. Det var en båd, der sejlede forkert. Noget med noget strøm. Sådan, ikke? Så der røg en bro. Ja, og så hørte vi heller ikke mere om det. Altså, fordi det var jo ikke noget med noget infrastruktur i et kæmpe stort sted, der var blevet cancelled. Og nej, der skal vi endelig ikke høre mere om, hvordan det går der, uden den bro der. Men jo, det skal vi så. Fordi at den har Ole Dammegaard kigget rigtig dybt ind i. Så, og det er jo Mærsk og sådan nogle ting, så det glæder jeg mig rigtig. Jeg har faktisk også haft sømænd i mit hus her på det sidste, og folk, der er på havet og sidder og hørt meget af det, de siger. Og det er jo ligesom, når man selv, for eksempel, jeg har været inde i World Trade Center i 96, der stod jeg inde i World Trade Center. Jeg var inde i receptionen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg husker det, men jeg husker så tydeligt, hvordan den reception så ud. Og det var en meget, meget stor reception, man kom ind i, når man kom ind igennem de her svingdøre. Og jeg husker også mig selv at stå og prøve udenfor, og prøve at tage et billede sådan nedefra op, for at se, om jeg kunne få, hvor meget jeg ville gerne vise, at de var meget høje, de der bygninger der. Men det kunne jeg simpelthen ikke vise, fordi at det kunne slet ikke komme med på billederne. Altså, de bygninger var lavet af det tykkeste beton, jeg nogensinde har set. Vinduerne i det beton var så små i forhold til, hvor meget beton der var. Når jeg tog et billede og holdt min telefon nede sådan for at kigge op, så kunne jeg maks have 2 etager. Jeg tror ikke engang, der var 2 etager af World Trade Center med. Så stor er var den bygning. Og de der vinduer var så små i det der cement, at det faktisk i forhold til alle mulige andre bygninger, der er lavet glas, gør det bare endnu mindre muligt, at den kunne, at alle de her bygninger kan være røget ned på grund af de der flyvemaskiner. Altså det giver ingen logisk mening. Så hvad vil jeg sige med det, med hensyn til, at det er jo så, altså det her med, når det ikke giver logisk, når det bare ikke giver mening, og alt det lige, der siger, at det giver ikke mening. Altså det er det samme med den der Baltimore Bridge. Ikke? Altså, hvis man sidder og ser det, og så siger de, det er en strøm, der har taget, nej, men det er bare sådan, der er intet, der giver mening. Så anyway, jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra Ole, og få en opdatering fra ham om Trump-attentater gang 2, og nu er jeg ikke håbet, der når at komme en 3 inden den 26. Så, og Baltimore Bridge-attentatet. Lad os se. Så har vi Jørgen Herkilde, som vi har nævnt det før, som jeg første gang interviewer for 3 år siden i et International for Tribunal, ITNJ, International Tribunal for Natural Justice interview med Sasha Stone. Der inviterer jeg Jørgen Herkilde ind. Jørgen mener, at jeg har bedt ham om at lave det, han har valgt at kalde dansk anbringelsespraksis. Prøv lige at spise det her tørre ord. Og husk det. Dansk anbringelsespraksis. Jeg siger det lige igen. Dansk anbringelsespraksis. Altså en praksis, man bruger til at anbringe børn. Dansk anbringelsespraksis er 35 punkter, strategier, som egentlig starter med nummer 1 og slutter med nummer 35. Når man snakker begyndelse til slut. Hvilket vil sige, at punkt 1, eller lad mig lige sige, inden jeg siger det her, dansk anbringelsespraksis er de 35 strategier, som staten og kommunerne bruger til at kunne tvangsfjerne børn ulovligt.
Altså uden grundlag. Og når jeg siger uden grundlag, så mener jeg helt uden grundlag. Fordi at strategi, de bruger, nummer 1, er en løgn. De lyver. Det vil sige, at en familie modtager et brev om, at der er en bekymring. De bliver bedt om at komme op til et møde. Der bliver der fremlagt en bekymring, og familien kan højst sandsynligt ikke genkende problemstillingen. Faktisk er de sikre på, at det er en helt anden familie, der bliver snakket om. Og så står de allerede der med blodet nede i tæerne og skal forsvare noget, de overhovedet ikke engang selv kan forholde sig til. Punkt 35. Der er der gået nogle år. Der er forældre og børn adskilt og ser ikke længere hinanden og har ikke længere kontakt til hinanden. Jeg har desværre selv været vidne til, med alt det arbejde, jeg har lavet inden for det her, at vidne, at det er sådan, det foregår. Og jeg har desværre set forældre igen og igen tro på, at det selvfølgelig ikke sker for dem. Men det gør det så, for det har intet med dem at gøre. Og det er det, jeg skal snakke om, når jeg er færdig med at introducere alle dem, jeg skal interviewe i dag. Fordi det her, det ender i udlandet med dansk fokus. Men det er så stort, at det har intet at gøre med personen. Altså, det er meget, meget, meget svært det her, fordi at jeg har også faktisk engang for nogle år siden interviewet David Icke. Og David Icke, jeg har det liggende et sted, jeg skal finde det klip, hvor han egentlig laver et klip til os, et lydklip, vi skulle bruge til at lave Red Vores Børn demoen inde i København, som jo blev spoleret af nogle KO'er måske. Ja, hvad skal jeg sige? Jo, David Icke siger også det, jeg gerne vil sige nu. Og det har Sasha også sagt mange gange. Og det er meget svært ikke at tage det personligt, hvis der er nogen, der er ude efter ens børn. Men det er ikke personligt. De er ligeglade med personer. De er fuldstændig ligeglade med personer. Og det er meget svært at sætte sig ind i, når man tror det bedste. Når man render rundt og tror det bedste. Men man bliver nødt til at holde op med at rende rundt og tro det bedste, når hele verden ligner lige det modsatte af alt det bedste. Så bliver man simpelthen nødt til at stoppe sin naivitet lige nu. Altså, fordi det er naiviteten og ignorancen, der gør, at det her, det kan fortsætte. Ikke andet. Hvis folk kan stå op for det her, så var det lukket og slukket. Så alle dem, der ikke tror på det, eller alle dem, der nægter at kigge ind i det, I er medskyldige. Man er medskyldig. Hvis man overhovedet ikke ved det, hvis man ingen idé har om det, så er der ikke noget at gøre. Så er man jo, så er man jo sådan ignorant på den måde, at man virkelig ikke ved det. Men der er meget forskel på at være ignorant, og så være bevidst ignorant. Altså, at man godt ved det, men vælger at ignorere det. Lige præcis det at vælge at ignorere sådan noget der, er det ondeste, der findes på den her jord. Det er ondskaben selv. Og så folk bliver så bange, når man siger satanisk, så bliver det sådan, for farlige ord, du kan ikke sige noget med satan. Ej, for satan, det kan jeg da ikke, for fanden. Altså, men I siger det hele tiden. Ej. Folk, danskere, siger satan og helvede hele tiden. Det er så ondt, det her, der foregår her. Så ja, Jørgen Herkild glæder jeg mig til igen at introducere. I kan allerede på nuværende tidspunkt gå ind på Save Our Children Danmark
har jeg valgt, før hed vores Facebook-gruppe Red Vores Børn. Nu er den blevet international og hedder Save Our Children Danmark. Og op i filer, der ligger der et dokument, der hedder Dansk Anbringelsespraksis. Det ligger der også på engelsk, og det er de 35 punkter, som Jørgen har skrevet. Der ligger også en YouTube-video, som er lavet samtidig med, at de her 35 punkter, eller det vil sige, at jeg fik en del forældre, der har fået fjernet sine børn, til at sidde sammen med mig. Mens vi gik alle de her punkter igennem, og Jørgen Herkel også var med. Han har nemlig skrevet det på læksprog, hvilket kan være lidt svært for en del af os at forstå. Så han hjælper med, at vi forstår det rigtigt i den her video, der er lavet. Og de forældre, der sidder med, de kan jo desværre godt genkende alle 35 strategier. Så ja, det bliver Jørgen Herkel. Jeg arbejder også på en e-bog med de her 35 strategier, så den kan komme ud til alle hurtigst muligt. Men indtil videre kan I finde den i filer, både på dansk og engelsk, inde på Save Our Children Danmark, Facebook, op under filer, ja. Okay. Med hensyn til det her, så det er det, der skal snakkes om senere i dag. Det er, hvor stort det her plan er, som går ud over Danmark, men som Danmark er en meget stor del af. Og efter jeg lige har fundet ud af det, jeg har fundet ud af, så er Danmark en endnu større del af det, end jeg måske lige havde set komme. Ja. Regin har jeg ikke fået thumbs up fra endnu, men Regin og hans kone, de bor heroppe nordpå på Langeland og bruger permakultur til rigtig mange mennesker. Og de gør det bare bedre og bedre år efter år. De vil også gerne være interesseret i noget hjemmeskoling eller sådan noget. Jeg har ikke fået godkendelse endnu, så jeg siger ikke ja. De er stadigvæk i gang med markeder. Rudkøbing Marked hver lørdag kan man stadigvæk nå at få deres mad. Der er kun lige et par lørdage tilbage, så skynd jer dernede. Der findes ikke bedre mad end den Regin og Fie, de laver. Det gør der bare ikke. Det er hvidløg ud over noget, man nogensinde før har spist, hvis man ikke er vant til at spise sådan noget. Så ikke er hjemmegroet permakultur. Jeg vender tilbage, når jeg har fået snakket med Regin. Mikkel er min rigtig god ven. Jeg skriver med hver dag. Han er en motivator. Han er lektor inde på Københavns Universitet for Idræt. Han har var gift med min kone, der ikke er her. Gift med min kone. Han har været gift med min veninde, Vicky, som ikke er her mere. Og de er lige fjollede, og de er dygtige. Og de er bare dygtige. Og de kan motivere andre helt vildt. Også stadigvæk i fællesskab, selvom vi ikke er hernede, så er hun med os ovenpå. Mikkel har skrevet en afhandling, tror jeg, der hedder To Be or Not To Be. Den skal vi snakke om. Og så er han bare smadret god til at motivere folk, og derfor har han lige her i sidste uge startet det helt nye ungdomshold op ude på Universitetet for Idræt, så han har fuld smæk på i øjeblikket. Han er for sig. Han kommer og kører det der ind i motorcykel og siger hej til sine nye elever med den i gymnastikhallen. Han er en frisk en, Mikkel. Og Mikkel er en af de første, som jeg og Vicky, som jeg møder der for 20 år siden eller sådan noget, som jeg følte var vågne dengang også, og godt forstå, at der foregik nogle ting på højere planer, og så samtidig så skriver Mikkel til mig her forleden dag, at jeg lige har vækket ham, og der med hensyn til noget OL, fordi jeg sagde, at man kan ikke vække flere, og så siger han, du har da lige vækket mig, skriver han så. Og det var på grund af noget OL, som han overhovedet ikke har sat sig ind i. Så jo, vi kan godt blive ved med at vække folk, det kan vi godt. Jeg vidste ikke engang, at han ikke vidste, så jo, vi kan jo ikke vide det hele alle sammen, så vi kan godt vække hinanden mere og mere. Der er ikke nogen, der siger, at man er helt vågen, fordi man er vågen. Altså, det kommer i mange lag. Og i øjeblikket virker det lidt som om på vibrationerne, at der kan komme mange flere lag på. Ja. Så har jeg lige gennem til sidst her, jeg glæder mig til det her interview, det kan jeg godt love for. Altså, faktisk, så er der 2 interviews, jeg er sådan lige lidt nervøs for. Ej, der er måske flere, men
Jeg er virkelig, virkelig, virkelig nervøs for det her. Det her interview bliver for børn. Jeg vil helt sikkert bede jer, når det her kommer ud, ekstra mange gange om, at jeres børn lytter med til det her. Christoffer er en ven igennem 6 år. Jeg gik i klasse med ham ude på en fri lærerskole. Og han er meget, meget svær at beskrive. Lad mig sige det sådan her. Mange af hans venner, mange af os venner, plejer at sige sådan her. Nøj, hvor kunne det være en oplevelse lige at være oppe i Christoffers hoved i en halv time. Og så heller ikke mere. Christoffers hoved, det er for vildt. Christoffer er en historiefortæller. På alle planer. Og vigtigheden i historiefortælling. Hvad gør vi, hvis vi ikke kan fortælle historier? Altså, det er jo der, vi lærer, i alle vores bøger fra vi er helt små, og sådan, man lærer jo alt der. Men det er også noget med det her fri fantasi, at være i nuet der, hvor, at ligesom når man drømmer, at man ikke ved, hvad der sker, man taler måske så hurtigt, at man har ikke tid til at opfinde noget. Sådan er Christoffer. Han opfinder bare noget. Og efter jeg har spurgt Christoffer, om han vil være med i et interview sammen med mig, så er jeg lidt bange for, at han har lagt sig en mission om, at han vil gøre det rigtig, rigtig svært for mig at gennemføre det her interview. Og det bliver sådan lidt spændende, det må jeg sige. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. I hvert fald bliver det her for børn. Christoffer arbejder med døve autister og har lært tegnsprog og har det rimelig svært, når han kommer hjem fra arbejde med lige at lægge det fra sig, så vi andre er også i gang med, jeg kan ikke huske det. Altså, men ja, glæder jeg til at møde Christoffer eller Møller. Der er flere legnet op, men jeg har ikke fået lavet sådan nogle her til dem endnu. Jeg kan blive ved med at finde på navne, spændende navne, af folk, jeg godt kunne tænke mig at interviewe. Altså, men jeg har fundet så mange og godkendelse fra så mange, at jeg lige skal passe på og lige komme i gang med nogle af dem og få nogle af dem gennemført, inden at jeg begynder at hive flere ind. Fordi de navne, jeg har på nu, de er allerede så fede, synes jeg. Altså, at det bliver sådan nogle spændende interviews. Her er Claire Thomas. Nu tager jeg de udenlandske. Her er Claire Thomas, som jeg har kendt siden, eller i 13 år. Og hun er lige kommet hjem fra ferie i forgårs. Hun har været i USA. Og hun har skrevet om vilde heste, en lille et eller andet. Claire er krigsfotograf. Og så er hun også National Geographic, World Wildlife fotograf. Jeg har fulgt Claire i de her 12-13 år. Set hende tage afsted ude i de her Afghanistan, Iran, Irak, Palæstina, Israel, og været rimelig nervøs hver gang. Og så samtidig ikke mere nervøs, end jeg har sagt, den tager hun var. Og beskyttet hende og gjort, hvad jeg kunne, for at hun stoler på, at hun ved, hvad hun laver, hvilket kan være rimelig svært, i og med, at Claire måske vil fortælle os om første gang, vi mødtes, og den eneste gang, vi har mødtes i virkeligheden, hvor at Claire var ved at komme godt. Ja, jeg tror, at Claire vil fortælle om den historie. Jeg synes, hun fortalte mig, at hun havde en billedserie fra den dag, vi mødtes for 12-13 år siden, nede i bjergene i Spanien, hvor at det var ved at gå rigtig godt galt for Claire. Så det glæder jeg mig faktisk helt vildt til. Jeg ved, at Claire har lidt influenza i de her dage, og hun prøver at gøre sig parat. Jeg ved, at hun får besøg af sin mor, så jeg har sagt, hvis det går helt galt, og vi ikke når det inden hendes mor kommer, så kunne det jo være, at hun ville spørge hendes mor, om hun også kunne tænke sig at være med på det her interview. Fordi det kunne godt nok være spændende også at høre, hvordan en mor tager det sådan, at hendes voksne datter rejser rundt i de hårdest ramte steder i verden. Det kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig at vide, hvordan hun
Hun klarer den. Det er ret vildt. Claire melder muligvis så frisk i aften. Jeg ved det ikke. Ellers så bliver det her en af dagene i hvert fald, at jeg får lavet interview med Claire. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Så har jeg her Alice, som er min dejligste veninde fra Milano, som jeg har 2 børn med nede i Peru på et drengehjem. Og Alice er dernede hos vores drenge lige nu. Og det var nogle meget dårlige nyheder, hun skrev til mig forleden dag, da hun ankom nede hos vores drenge, efter at de ikke har haft besøg af os i flere år. Alice har meget mere kontakt med dem, end jeg har, i og med at jeg selv har børn. Så har jeg måttet, også fordi mit spansk ikke er så godt, give meget af det her rigtig hårde arbejde over til Alice, så hun har passet endnu bedre på de drenge, end jeg har overhovedet kunnet finde tid og råd til. Alice arbejder 5 barjobs for at kunne tage ned og besøge vores drenge, og hun arbejder med asylbørn i Milano. Børn, som er kommet ind via båd til Italien uden forældre. Hun har læst menneskerettigheder på universitetet sammen med hendes veninde Silvia, som efter at vi redder drengene i Peru, og vi tager derned og filmer om det, bliver hendes veninde kidnappet i Kenya. Så vi har både været udsat for at skulle redde små drenge i Peru, og få dem fjernet fra, hvor de var, ind på et mere sikkert sted, og fulgt dem i 6 år, plus at vi har været udsat for Silvias kidnapning, som varede i 1,5 år, hvor vi ikke vidste, hvor hun var henne, og hun er kommet tilbage, men hun er ikke den, hun var, og det kommer hun nok højst sandsynligt heller aldrig nogensinde til at blive. Muligvis er hun sat på en opgave. Hun bor nu som muslim i det muslimske kvarter i Milano. Hvis jeg begynder at sige noget her, så bliver jeg overfaldet fra højre og venstre. Så det her interview, jeg vil lave med hende en af dagene, kommer til at handle om Peru og trafficking af børn dernede, og vores drenges situation, som den ser ud lige nu. Som den ser ud lige nu, og grunden til, at det hele lige er lidt standby lige nu, det er, at hvis vi skal vise jer billeder og sådan noget, så skal vi lige have slået ansigter på alle billederne. En anden god grund til, at jeg ikke går live og får gjort de her ting ordentligt, vi har ikke lyst til, at vores drenge skal udsættes for mere, end de allerede har. Så vi vil selvfølgelig gerne vise jer, hvor de er, og hvordan omstændighederne er, men vi skal lige have sørget for, at de får slået deres ansigter. Situationen er sådan, at vi for 6 år siden får fjernet de her 2 drenge, som dengang var 6 og 10 år, brødre. De har, hvis der er børn til stede lige nu, så skal I trykke på pause, eller få børnene ud af lokalet. Jeg venter lige lidt. Hvis der er børn til stede, der lytter her, så skal der slukkes. Okay. Så de her drenge er blevet solgt til SEX, siden de blev født. Hvilket vil sige, at de har aldrig nogensinde prøvet andet. Jeg ved, at jeg har folk omkring mig, der kan blive enormt arge, når de hører det her. Og det nytter ikke lige noget at bare sige, at man vil gå ned og banke dem alle sammen, fordi altså man bliver nødt til at forstå, at hvis jeg skal markere, hvor stort det her er, så er det, at mens vi faktisk er i Peru, der bliver Lima, som er den største by i Peru, med 12 millioner indbyggere, tror jeg, der bliver politidirektøren for Lima, plus 13 andre arresteret for salg af børn, der ikke er født
endnu. Ja, du hørte rigtigt. De blev arresteret. Politichefen af Lima plus 13 andre højtstående politi og politikere arresteret for at sælge børn, der ikke er født endnu. Når man arbejder deroppe, hvor vi har arbejdet i Trujillo i Peru, så forstår man, at der findes nogle områder dernede, der er så store og så politisk placeret, at for eksempel så er der et fængsel der, hvor vi ligesom hører til. Der er et fængsel, der kan sidde 3.000, der sidder 7.000. Alicia og jeg har været med på politiretssager og set, at politiet arresterede 12 mænd på 2 sekunder, og de havde alle sammen lange stikkeknive, og det er mænd, der slår ihjel for lidt stoffer. De dårligste stoffer, der overhovedet findes på markedet i verden, tror jeg. Og de voldtager, og de gør sådan set, hvad de passer dem, men der er ikke plads til dem inde i fængslet. Ergo er det en politisk styret organisation, der foregår. Og de kalder sig også NGO'er, Non-Governmental Organizations, men det er bare det samme. Så de leger bare, at de er enten for regeringen, eller de er uden for regeringen. Politiet er involveret, politikerne er involveret, NGO'erne er involveret. Vi har det store problem pt, at den store af vores drenge er blevet 15. Vi vidste godt sidste år, at hvis vi ikke fandt en fuldtidspædagog assistent til at følge ham i skole og være med ham hele dagen, så kunne vi ikke få ham i skole, fordi han rørte ved de andre børn. Den lille er nu blevet så stor, som han har haft meget, meget svært ved at kommunikere, fra vi lærte ham at kende, da han var 6. Har tabt sit sprog simpelthen midt i alle de her traumer her. Men det er begyndt at vende tilbage. Så for nylig har han desværre sammen med os andre børn på drengehjemmet fortalt, at hans storebror begår sig på dem. I og med, at han er blevet 15 år, er han nu under kriminel alder. Hvad hedder sådan noget? Hvilket vil sige, at han kan blive dømt. Det er meget svært det her. Jeg tror, jeg tager den med lidt til, når jeg har hende på skærmen. Ja, det har været lidt hårdt de her dage, fordi det her har jeg fået at vide for nylig. Og så kommer der bare følelser, fordi jeg kender den her dreng, fra han var 10 år gammel. Og vi vidste allerede godt dengang nok, at han kunne blive farlig, hvis der ikke blev gjort noget. Og nu står han her 15, og han er virkelig, virkelig farlig. Allerede. Så ja. Så den med Alicia, det bliver også virkelig, virkelig hårdt. Men det hjælper altid, når hun er der. Fordi at vi har virkelig været udsat for nogle grimme ting, som vi står sammen om heldigvis, fordi så er man der i hvert fald 2. Så det er Alicia. Jeg venter på hendes accept på at gå på skærmen. Den næste her, okay, der heldigvis, så bliver det noget helt andet. Der kommer vi ikke til at snakke om børn. Så det glæder jeg mig til. Inden jeg kan interviewe smukke Jeanette Sonny, som arbejder for NASA på projektet om bag målen. Og inden du begynder på alt muligt konspirationsaløjse, ja, så er vi alle sammen enige om, at NASA det er noget, vi ikke stoler på. Jeg kender ikke Jeanette som den NASA-forsker. Jeg kender hende for at være den her smukke kvinde, som forstår noget kvantumfysik på et plan, der kan forklares meget smukt af hende. Og hun har også sat sig ind i Kabbalaen, studeret Kabbalaen. Så hun har skrevet en bog, der hedder The Quantum Being. Og den skal jeg have lyttet til meget hurtigt.
Og når jeg har lyttet til den, så står Chesnes klar til at blive interviewet af mig. Og wow, den havde jeg ikke lige set komme. Og der er ikke, altså jeg kender ikke Chesnes, jeg ved, om hun kender Sasha. Og jeg skrev selvfølgelig til hende, at jeg kender ham. Men altså, det åbner virkelig mange porte for mig, at også bare ture og spørge folk og sige, wow, jeg er helt vildt interesseret i det der, du kan. Må jeg snakke med dig? Altså. Så hvis der er andre af jer derude, der er sådan, hvordan kan hun få lov at snakke med alle de der mennesker der? Jamen, jeg spørger. Og jeg tror endda, eller jeg ved, hun svarede mig tilbage sådan, at hun meget humble gerne vil tage imod et interview med mig. Altså, de er så smukt et menneske, altså. Så wow, hende glæder jeg mig. The Quantum Being. Chesnes Sunny. Wow, det bliver vildt. Og så er der Jane Evershed. Hende glæder jeg mig virkelig også meget til at interviewe. Hun er kunstner, kunstunderviser og kunsthistoriker. Og så har hun bare lavet noget research inden for kunsthistorie, der er så vildt, og også bare eksponerer løgn og latin. Så jeg glæder mig til at dykke rigtig meget ned i. Og samtidig med, at vi skal til at i gang med at hjemmeskole og lave New Earth og alt sådan noget, så vil jeg også helt vildt meget gerne tale rigtig meget med Jane om at undervise i kunst. Hun laver så smukke malerier, og vi skal snakke om at sætte fantasien fri og undervise. Hvordan underviser vi bedst både børn og voksne i kreativitet og frihed til at drømme og ligesom få de her drømme ud i virkeligheden. Fordi det er jo det, man kan. Det bliver jo virkelig, når man har malet det. Så ja, det bliver en virkelig spændende, dejlig samtale med Jane. Så her har vi Brian Russo, som jeg egentlig ikke lige helt har aftalt med endnu, men det er sådan set ham, der i sin tid har spurgt mig, om jeg vil lave interview om den blå lotusblomst. Så ham skal jeg lige have snakket med privat inden, og måske få tillagt nogle andre ting. Han ved rigtig mange spændende ting. Så ham skal vi også lytte til. Og så til sidst her har jeg jo Sasha, som... Og nu skal jeg lige se, nu er det vel ikke samme dato. Og kommer jeg lige i tvivl. Jeg har lagt så muligt der med. Nå, det skal jeg lige finde ud af. Jeg er i gang med planlægningen også med Sashas manager, og få lagt dato på interview med os. Jeg tror, det bliver i uge 40, at det bliver lavet. Og det har jeg tænkt mig skal handle om authenticity, og det er jo derfor, jeg også bliver lidt nervøs for at lave det her interview, fordi at det er med Sasha, og jeg holder jo simpelthen så meget af ham, og har virkelig svært ved ikke at stå i min authenticity, når han er omkring, fordi at han selv gør det, og når man ser andre gøre det, så bliver man selv modigere, og så tør man også selv mere. Og hvis der er en, der tør noget, så er det godt nok Sasha. Og det er man nogle boller, han har. Altså, så ja, wow. Jeg tror da godt, jeg tør sige, at det ser jeg simpelthen op til. Altså, at jeg gad godt, jeg turde selv. Det er måske ikke at ture. Jeg har simpelthen ikke muligheden for at kunne skabe det, som han har gjort. Men jeg ønsker i hvert fald at være med på en sidelinje. Og hjælpe der, hvor jeg kan, hvilket er jo sådan set bare at også snakke og sige de ting videre, som jeg ved. Og jeg ved i hvert fald, at Sasha synes noget af det vigtigste, der skal foregå i øjeblikket, det er historiefortælling. Det har jeg efterhånden hørt om sådan set et par gange. Historiefortælling. Fortæl jeres historier. Det børnene skal lære, det er fra vores historie. Ikke? Så er der en, der er spændende at høre på, så det Sasha. Jeg har seriøst siddet med min kæbe nede i gulvet så mange gange, og siddet og tænkt, er det bare Indiana Jones, jeg er i gang med at se her, eller what sker der lige, altså. Det er godt nok et vildt liv, han har haft, og jeg synes også, at mit eget liv har været så vildt allerede. At også tænke over det, der er langt endnu, det er sådan overvældende, men vi tager den jo, som det kommer.
Så ja, Sasha, jeg har lavet flere også internationale interview, som så det var lige en intro af dem, der er her indtil videre. Og så hvis der igen nu skulle være børn, så vil jeg bede dem om, at de voksne om at slukke. Fordi nu vil jeg gå videre til det emne, som handler om afsløringer af noget, altså det er de vildeste afsløringer, der lige kommer. Wow. Og jeg skal passe sådan på, hvad jeg siger, og jeg skal også lade være med at passe på, hvad jeg siger. Ja, lige 2 sekunder, så skal jeg lige samle mig. Jeg har en rigtig god grund til, at jeg har fulgt med i Madeleine McCann-sagen, altså den lille pige, der blev væk i Portugal i 2007. Madeleine. Og jeg oplever noget i 2012, der gør, at jeg har fulgt med lige siden dengang på et ret eftersøgende plan. For 2 år siden, der dukker der en Julia op og siger, at på TikTok, og siger, at hun tror, hun muligvis kunne være Madeleine McCann. Hun siger ikke, hun er det. Hun siger, at hun muligvis kunne være det. I og med, at jeg har været tæt på noget i den her sag her, så kan jeg huske, at jeg sagde til en veninde, hun er væk lige om lidt hende der. Jeg lover dig, hun er væk lige om lidt hende der. Og jeg får at vide af min veninde der, nej, det der, det går godt, nu kommer der noget spændende, og så siger jeg, hun bliver væk hende der. Hun har nu været væk i cirka 2 år. Det sidste man hørte inden, det var, at der var en eller anden amerikansk mystisk kvinde, der ligesom overtog Julia Vandel, hedder hun. Altså, og det fortæller Julia selv om nu, igen, her 2 år senere. Overtog hendes telefon, overtog hendes computer, overtog hendes liv. Hvordan Julia er kommet af med hende, det ved jeg ikke helt endnu. Jeg har i hvert fald lige siddet de sidste 2 dage og set alle de her interviews, som i går blev til noget rigtig, rigtig stort. Det er faktisk et interview, der er en måned gammel, så for mig er det stort. Men, så det kan være, at der er nogle af jer, der har set det. Det kan også være, at I ikke har lagt mærke til det. I hvert fald, så skal det videre ud, det her. Det er ret vigtigt, det her. Ja, det kommer til lige at gå sådan lidt vejrtrækningsagtigt mæssigt her, hvis I lige kan bære over med mig. Julia er kommet tilbage for nylig, har fundet fat i en podcaster, 2 podcaster, som tager hende meget seriøst. Og hun har fået lov at vise en masse altså så vi har kunne høre en masse optagelser, hun har haft med politiet, som igen bare beviser, at der er noget helt galt i den her sag. Det var det, jeg skulle sige. Det sidste, vi hører fra Julia for 2 år siden, det var, at politiet ville sørge for, at der blev lavet en DNA-test, så hun kunne blive sammenlignet med familien McCann, om hun skulle være Madeleine. Nu er der gået de her 2 år. Julia er vendt tilbage hos den her podcast. Kommer med beviser på, at der er aldrig lavet en DNA-test. At de vil betale for en DNA-test til Julia. Ud af alle de millioner af dollars, der er sendt til den her foundation, der skal finde Madeleine, så vil de ikke bruge
$200 på en DNA-test til Julia, som ligner hende helt vildt, som har de samme ar de samme steder, som kan huske ting nu, som har været i hypnose og kan huske endnu flere ting nu. Og vi er mange, der husker ting. Så i den 4. podcast med denne her, med de her podcaster og med Julia til stede, dukker der en meget, meget spændende mand op, som hedder Jerry. Og jeg skal lige se, om jeg kommer ind det rigtige sted her, hvis jeg trykker her. Nej, vi kommer ikke ind det rigtige sted, men så alligevel kommer vi ind et rigtigt sted. Fordi det, jeg vil vise jer egentlig her, hvis nu jeg lige går ind. Nu skal vi se. Hvordan gør man det? Det gør man der. Jeg skal lige se, om jeg kan gøre den skærm større, så I rigtig kan se med her. 2 sekunder, det gør vi her. Eller hvad? Nej, det kan jeg måske ikke få lov til. Okay. Det er også lige meget det, som der kommer på her. Jerry der kommer på denne her, han er tidligere politimand. Ikke bare sådan en politimand, tror jeg ikke. Han lyder rimelig efterretningsforskning, hvad hedder sådan noget? Styr på det. Han har godt nok lavet noget efterforskning. Cirka 30 minutter inde i den podcast, som jeg vil linke op til her bagefter, der bliver der nævnt en masse navne på en masse firmaer, som er med i handel med børn på verdensplan. Og han scroller langsomt igennem alle de der navne, og mens han scroller igennem dem, som jo egentlig er britiske, så ser jeg lige pludselig, jeg kan desværre ikke lave skærmen der, står lige nu, uden at bruge for meget tid, men der står det, I kan se her, DK Foods. Og når jeg går ind, og han garanterer altså ham her, at det her, det er afsløringer på trafficking, og det her flydende noget, de også godt kan lide, der er rødt fra børn. Går igennem alle de her firmanavne. Det går hele vejen til Epstein-sagen og Maxwell-sagen. Det går hele vejen. Ja, undskyld, jeg skal lige finde noget her, jeg skulle læse op. Så det har jeg så her. Det er så stort, det her, vi har gang i, at I tror simpelthen, at det er løgn. Alle de første navne, der ligesom scroller ned over den her skærm af firmaer på det her interview, som omhandler Madeleine-sagen, og Julia, som mener, hun er Madeleine, dukker der DK Foods op. Og nu skal jeg lige ind på Google her. Og så vil jeg lige vise jer her, at hvis jeg googler DK Foods, så står der her, Danish Crown og Tulip køber DK
Foods. Med købet af pepperoni-giganten DK Foods fra Thorning ved Silkeborg bliver Danish Crown-koncernen med et slag europæisk markedsleder på pepperoni til pizzaer. DK Foods skal fremadrettet operere som en selvstændig enhed under Danish Crowns datterselskab Tulip Food Company og stå i spidsen for koncernens globale satsning på pizza toppings. Jeg læser lige op. En tilfreds forsamling efter at DK Foods den 19. marts blev solgt til Danish Crown og Tulip Food Company. På billedet ses fra venstre Tulips CFO Henrik Weichauch, direktionsmedlemmerne Per Fischer Larsen og Steffen Ramsgaard fra DK Foods, Tulips CEO Kasper Lindbrock, partner Per Høholt fra Maj Invest Equity og Kasper Orlof, der er VP Corporate Secretary i Danish Crown. Der er også lige billeder af dem her. Så ham der i midten. Pizza er danskernes foretrukne fastfood, og det samme gør sig gældende i mange andre dele af verden. Ligeledes er pepperoni en yderst populær topping, og Danish Crown og datterselskabet Tulip Food Company har som led i 4WD-strategien ambitioner om at blive den foretrukne leverandør til den europæiske pizzaindustri. Tulip Food Company og Danish Crown har derfor med øjeblikkelig virkning købt alle aktiviteterne i pepperoni-giganten DK Foods, der er Europas førende producent af pepperoni til pizzaindustrien. Vi er meget tilfredse med, at handlen er faldet på plads. I DK Foods har vi overtaget en fokuseret og unik virksomhed, bla bla bla, som siden etableringen i 2003 har været i imponerende vækst. I Tulip Food Company har vi internationalt strategisk fokus på de 4 kategorier bacon, konserves, snacks og pizza toppings. Så nu glæder vi os til at disponere over en veldrevet, agil og tempofyldt virksomhed. Jeg ved ikke, hvad agil betyder. Købet af DK Foods er et 7-mileskridt i forhold til at indfri vores store ambitioner i kategorien, som er i vækst på tværs af markeder. Jeg forstår ikke det her. Købet af DK Foods er et 7-mileskridt i forhold til at indfri vores store ambitioner i kategorien, som er i vækst på tværs af markeder. Og med opkøbet kommer vi endnu tættere på vores pizzakunder, siger CEO Kasper Lindbrock fra Tulip Food Company. DK Foods har i en årrække haft Danish Crown som foretrukket råvareleverandør. DK Foods solgte primo 2016 70% af aktierne til Maj Invest Equity, mens direktionen bestående af Steffen blablabla. Okay, de er i hvert fald her store, dem der. Så ja, det vil jeg i hvert fald kigge noget mere ind i, hvorfor DK Foods, de står på listen over den her efterforskning. Fordi at det ser ud som om, at det hele lige er blevet rimelig afsløret af den her mand. Og at DK Foods
Danish Crown og Tulip er med i de her meget, meget store handel med børn og alt muligt andet. Jeg vil linke op til den video, som er en podcast, hvor at Julia Vandel, som mener, at hun muligvis og højst sandsynligt kan være Madeleine McCann, og den her efterforsker, tidligere politimand, har lavet den vildeste efterforskning med rigtig, rigtig, rigtig mange firmanavne, som er med i det her worldwide, og hvoraf DK Foods står som en af dem, der handler på det helt store plan. Ja. Jeg tror måske, at jeg vil stoppe for i dag, fordi det er sådan en rimelig heavy start. Og jeg skal lige have overskud senere, hvis Claire hun skulle blive frisk nok til, at vi kan lave et interview i dag. Og ellers så skal jeg stå parat til at lytte nede i bureau, og være parat til at interviewe hende. Så den her, det var bare lige sådan en opstarter, så I ikke skulle lige gå og vente. Med hensyn til den podcast, jeg fik lavet med Thor, er jeg ikke sikker på, at den bliver til noget endnu. Det er min egen hvad hedder sådan noget, forfængelighed, der gerne lige vil have, at jeg starter op ordentligt. At nummer 1, nu bliver den her nummer 1, så i hvert fald så ved jeg, at den kan jeg tjekke for god lyd, og at billedet er okay, og at alt er okay. Så jeg tror, jeg vil slutte her, og så glæder jeg mig til at se jer næste gang, hvor jeg satser på, at det er Claire der på, hvis I ønsker, at der skal laves en Q&A. Har I nogle spørgsmål, så må I lige lange ud efter mig, så kan jeg lave en live Q&A, hvor alle kan spørge om alt muligt. Og indtil da, så husk, at the truth will set us free. Og husk at trykke like, og del, og ringeklokke, og abonnere, og alt sådan noget.